Hej, vi er skuespillerne fra teatergruppe UV, og jeg spiller rollen Eva, som der er en kvinde, der går til skriftestolen. Jeg hedder Jakob, og jeg spiller præst. Ja, og jeg spiller Lille, og jeg hedder Rikke. Og jeg er sådan lidt en mentor for Eva, og så prøver jeg at frembringe nogle lyster med præsten. Hvad har været det fedeste eller sjoveste i processen indtil videre? Jeg synes, den der dag, hvor vi øvede, hvor vi lige pludselig havde en trilliard æbler, og Lea hun rendte rundt, og der blev taget nogle billeder med de æbler, eller æbleskår. Det var en ret grinerende dag, men jeg synes, der er mange hyggelige og sjove ting. Det var også en dag, vi tog på street food for at fejre Joey, og det var også bare sygt hyggeligt. Ja, jeg synes også, at dansescenen er ret nice med præsten. Jeg synes helt klart, det bedste det er den scene. Der er en scene, hvor mig og Eva, vi bliver sure på hinanden. Den er rigtig sjov at spille. Det er virkelig, den er fed, synes jeg. Hvis I var en af de 3 vise mænd, hvad ville I så tage med til Jesusbarnet? Sandhedens æble vil min karakter nok tage med. Jeg er jo en præst, der er sådan lidt splittet imellem det moderne og det traditionelle, og sådan lidt... En præst vil nok sige, at de 10 bud er gode at leve efter. Ja. Jeg ville tage et puslespil med. Det tror jeg, det er så meget Eva lige at sige. Nu skal du have noget at hygge dig lidt med her, så ja. Vi ses til hudsult!